Hej, glædelig påske. Jeg sidder hjemme og arbejder, det gør vi faktisk alle sammen i Saxis, så vi sidder og skriver sammen på Slack og laver forskellige ting. Jeg sidder i gang med at skrive et blogindlæg lige nu. Faktisk er jeg i gang med researche til at skrive et blogindlæg. Det gør jeg rigtig meget i øjeblikket på Saxis. Jeg skriver guides og blogindlæg til vores sælgere og købere, som kan hjælpe dem med de forskellige processer, der er i køb eller salg. Altså lige nu skriver jeg omkring forhandling fra køberens side. Hvad er gode råd til, hvordan du forhandler en ordentlig salgspris på den virksomhed, du skal købe? Og hvordan kommer du godt igennem det, så du heller ikke pisser sælgeren alt for meget af undervejs og alle sådan nogle ting der. Så plejer jeg gerne at researche en hel masse først. Ligesom se, er der nogen råd, som jeg ikke selv har tænkt over, som findes derude i forvejen, som jeg kan inkorporere i det her blogindlæg. Og når jeg så har lavet en masse research og skrevet en masse noter, så sætter jeg mig ned, og så tager det som regel en times tid eller to at skrive sådan et rigtig fint, godt blogindlæg omkring det. Så det er jeg i gang med lige nu, og jeg har fået et spørgsmål på Instagram fra Louise. Og Louise, hun spørger mig, om det ikke er svært at holde motivationen og fokusere på mit arbejde i længere tid ad gangen, om jeg ikke nogen gange føler det fristende bare at smide mig derhjemme på sofaen og slappe af. Og først og fremmest vil jeg sige, jo, det er fristende. Altså, det er det. Jeg er ikke sådan et, hvad skal man sige, overmenneske, som bare har sluppet alle mine vaner og lyster og sådan nogle ting. Så jo, jeg kæmper også med de der ting. Altså, jeg synes også, at ligge en hel dag på sofaen og se fjernsyn, kan også være tiltrængt og tiltrækkende. Jeg synes så til gengæld, at jo mere jeg ikke gør det, jo mere jeg bruger min tid på andre ting, som for eksempel at læse bøger, eller se YouTube-videoer, hvor jeg får noget viden på en eller anden måde, eller læse blogindlæg og artikler og sådan nogle ting, jo mere synes jeg, at det er sjovt, frem for bare at se et eller andet indholdsløst, som jeg ikke får noget ud af. Jeg har faktisk begyndt nu at kede mig ret hurtigt, hvis jeg ser helt almindeligt tv. Så får jeg sådan en, jeg mangler noget. Altså jeg lærer ikke noget, min hjerne føler sig slet ikke aktiveret lige nu. Så det er virkelig blevet en vane for mig, det der med at lære ting hele tiden. Og det, jeg tror bare, jo mere du gør det, jo mere vender du dig til, at det er sådan, det er. Og så bliver det nemmere at lade være med de her ting. I forhold til det her med, hvordan du holder dit fokus, og bliver ved med at holde dig motiveret for at arbejde hen mod et eller andet, som måske tager lang tid, så tror jeg tror, det er noget, som mange har rigtig svært ved. Det oplever jeg i hvert fald. Fordi jeg tror, det som er tricket, hvis man skal sige det sådan, det er at virkelig tænke rigtig meget over, hvorfor at du bør fokusere på dit arbejde i lang tid ad gangen. Og du bør arbejde hårdt over lange perioder. Altså, hvorfor er det, du skal være motiveret for det? Virkelig tænk dybt og lang tid over det. Også over længere tid, og blive ved med at gå tilbage til det spørgsmål, hvorfor er det, at jeg skal være motiveret for de her ting? For mig, kan jeg sige, der handler det meget om, hvad jeg gerne vil have i mit liv i fremtiden. Altså, jeg har tænkt rigtig meget over de sidste mange år. Altså, hvilket liv skal jeg have, før at jeg vil føle, at jeg havde et super fedt liv? Hvad skal der være elementer i det liv? Og så ligesom prøve at tænke frem og tænke, okay, hvordan ville en perfekt dag i mit perfekte liv se ud? Og en ting, jeg i hvert fald ved helt sikkert med mig selv, det er, at det er ekstremt vigtigt for mig, at jeg bruger min tid på noget, som jeg selv har valgt at bruge min tid på for det første, og som jeg synes er spændende. Og det har det altid været for mig. Det har altid været vigtigt for mig. Så det er en ting, jeg er ret sikker på, at det skal jeg have ude i fremtiden. Og det er jo en af grundene til, at jeg har valgt at blive iværksætter, fordi hvis jeg kan lære at tjene penge selv, altså uden at skulle have et job og være afhængig af nogle andre, men hvis jeg kan lære at skabe mit eget job, så kan jeg netop vælge, hvad vil jeg gerne arbejde med, og hvad vil jeg gerne bruge min tid på, og hvordan vil jeg gerne bruge min tid og sådan nogle ting. Noget af det fede ved at have en virksomhed er jo også, at du kan placere dig selv i en position, hvor dine arbejdsopgaver er noget, du synes er sjovt at lave. For eksempel som det, jeg sidder og laver nu,
og laver de her blogindlæg. Jeg elsker at lære ting, og jeg elsker at give den viden videre, når jeg har lært noget, og så fortælle om det, eller skrive et blogindlæg om det, eller skrive en bog om det, kunne jeg også godt tænke mig på et eller andet tidspunkt i fremtiden. Og derfor så har jeg jo placeret mig et sted, hvor jeg kan bruge en del af min tid på at sidde og researche ting. Jeg har lige skrevet blogindlæg også om Amazon FBA for eksempel, som er noget, jeg ikke vidste særlig meget om. Og nu har jeg sat mig totalt meget ind i det for at skrive blogindlæg om det. Det gjorde jeg også med Bitcoin og blockchain. Og det har jeg gjort med flere forskellige emner, hvor jeg sådan tænkte, det her synes jeg er interessant. Og det kunne faktisk også være ret interessant for vores brugere på Saxis at læse noget om. Så kan jeg skrive et blogindlæg om det. Fordi så kan jeg bruge det her, jeg synes er sjovt med at læse og lære om ting. Og så viderebringe den viden på en eller anden måde. Så det er en ting, jeg gerne vil have i mit liv i fremtiden. En anden ting, jeg gerne vil have, det er mulighed for at rejse meget og opleve verden. Og for at kunne gøre det, så skal du have nogle penge. Og du skal have en form for frihed i dit job, sådan, så du kan bestemme og sige, nu vil jeg gerne tage 3 måneder ferie, enten hvor jeg slet ikke arbejder, eller 3 måneder, hvor jeg bare bor i det her land og arbejder derfra. Og det hænger også rigtig godt sammen med at være iværksætter og skabe sine egne forretninger. Fordi så har du den frihed til selv at vælge, så er der, der bestemmer, om du skal arbejde i Danmark, eller i Spanien, eller i Afrika, eller hvor du vil sidde hen og arbejde. Og så vil jeg rigtig gerne have en familie. Og det gør jo, at jeg er fokuseret på også at arbejde på mit parforhold med Anne. Det er faktisk også en del af mine mål i livet. Det er at opbygge et super godt og stærkt forhold, sådan så vi kan lave en rigtig god familie sammen, hvor vi ikke bliver skilt, for eksempel, når vi har fået børn og alle sådan nogle ting der. Så det er også en ting, der er rigtig vigtig for mig. Og på den måde ligesom tænke over, hvor er det, du gerne vil ende hen? Hvad er det for et liv, du gerne vil ende med at have? Og når du så ved nogenlunde det, når du, altså jeg ved jo ikke præcist, hvordan det kommer til at se ud, men jeg har de her ting, jeg ved er vigtige for mig. Vigtigt for mig, at jeg selv kan bestemme, hvad jeg skal bruge min tid på. Det er vigtigt for mig, at jeg har mulighed for at rejse rigtig meget og se verden. Det er vigtigt for mig at skabe den her familie her. Det er også vigtigt for mig, at jeg kan gøre en forskel for andre mennesker, end bare lige mig selv og også min egen familie for den sags skyld. Og det er også en af grundene til, at jeg gerne vil være iværksætter, for det mener jeg faktisk er en af de mest effektive måder at gøre en forskel for andre mennesker på. Det er ved at bygge virksomheder, som kan gøre en forskel i andre menneskers liv. Og alle de ting til sammen har jeg så tænkt, okay, hvordan kan jeg komme i en retning i hvert fald, hvor at jeg har en god mulighed for at få de her ting, jeg gerne vil have i mit liv. Så simpelthen starte med målet, hvor du gerne vil ende hen, hvad er det den liv, du gerne vil have. Prøv at forestille dig den her perfekte dag. Altså virkelig sætte dig ned og tænke, okay, på min perfekte dag i mit perfekte liv, hvad sker der så, fra jeg står op? Hvor er jeg henne, når jeg står op? Hvordan er mit hus? Hvordan ser det ud? Bor jeg i Danmark? Bor jeg i udlandet? Skal jeg møde op på et eller andet arbejde et eller andet sted? Eller kan jeg selv vælge, kan jeg arbejde derhjemme? Kan jeg bare gå ud i en stor hal, jeg har derhjemme, hvor jeg har i den ene ende har lær og billeder og kunst ting, jeg kan udforske og udfolde mig med, og i den anden ende har jeg madrasser og hvad hedder det, trampoliner og alt muligt, så jeg bare kan gå ud og springe rundt og lave gymnastik og hoppe rundt, eller har et træningscenter, eller har jeg en stor og fed hjemmebiograf, hvor jeg kan sætte mig ind og se alle de film, jeg elsker at se, eller alt hvad du kan komme i tanke om. Har jeg dyr? Har jeg en stor farm med en masse dyr, og hvor jeg kan gå ud og klappe mine heste og mine køer, og altså, eller tænk over, hvad er det, du gerne vil vågne op til, og hvad er det, du gerne vil lave i løbet af en dag, og hvilke mennesker vil du gerne have omkring dig, Og alle de her ting her. Når du så har en idé om, hvor du gerne vil hen, så er det simpelthen at gå bagud derfra. Jeg har simpelthen gjort det helt systematisk. Nu vil jeg ikke gennemgå den helt kronologisk, fordi så bliver det eddermame en lang video det her. Men jeg har simpelthen stillet alle mine mål op sådan her. Det her, det er mit allerøverste mål overhovedet, og det er, at jeg gerne vil hjælpe folk med at udleve deres drømme. Det er mit
ypperste mål i mit liv, det er, at jeg vil gerne hjælpe andre mennesker med at udleve deres drømme. For at hjælpe andre mennesker med at udleve deres drømme, så vil jeg gerne bygge virksomheder, som hjælper folk med at udleve deres drømme. Det er ligesom det ene ben. Og det andet ben herover, det er, at jeg selv skal have et liv, hvor jeg føler, at jeg ligesom er fuldendt, hvor jeg har noget tryghed i mit liv, og hvor jeg bare, hvad skal man sige, elsker mit eget liv. Fordi ellers så tror jeg ikke på, at du kan 100% give dig til at hjælpe andre mennesker, hvis ikke du først ligesom har sørget for dig selv, hvis ikke du har sørget for, at du selv har det super fedt, så tror jeg ikke, du kan give dig 100% til at skulle hjælpe andre mennesker. Så det er også en meget vigtig del af at hjælpe andre mennesker for mig, det er at få styr på mit eget liv. Og så er der en masse ting under det her. For at bygge virksomheder, så er jeg nødt til at blive en dygtig forretningsmand. Og jeg er nødt til at have en stor viden om, hvad det vil sige at udleve sine drømme, hvis de her virksomheder skal gøre, at folk bedre kan udleve deres drømme. Og så er jeg nødt til at være sund og rask og i mental og fysisk god form. Og det er fordi, jeg ved, det kræver sindssygt meget energi at lave virksomheder. Så det er ligesom det er tre ben under det her ben med at bygge virksomheder, så har jeg de her tre ben herunder. Så har jeg sagt, okay, for at blive en dygtig forretningsmand, hvad kræver det? Det kræver, der er nogle ting, man skal være god til for at være god til at drive en forretning. Jeg skal være god til ledelse, jeg skal være god til penge. Og med det mener jeg, at jeg skal vide rigtig meget om, hvordan penge fungerer. Jeg skal forstå konceptet penge. Hvordan tjener du penge? Hvordan investerer du penge? Alle sådan nogle ting. Hvordan fungerer penge i det hele taget? Det skal jeg vide noget om. Så skal jeg være en god beslutningstager. Så skal jeg være god til kommunikation. Og så skal jeg være god til at lære. Fordi jeg skal lære alle de her ting her. Og det vil sige, det er min mål for at blive en god forretningsmand. Det er at blive god til de her ting, og grunden til, at jeg gerne vil blive en god forretningsmand, det er sådan, så jeg kan bygge virksomheder, og grunden til, at jeg vil bygge virksomheder, det er sådan, så jeg kan hjælpe andre mennesker med at udleve deres drømme. Godt. Så har jeg taget den skridt længere ned og sagt, okay, hvordan lærer jeg de her ting her, jeg skal lære for at blive forretningsmand? Det gør jeg ved at studere, det vil sige læse bøger, se YouTube-videoer, høre podcasts, læse artikler, alt hvor jeg ligesom kan indtage noget viden om de her ting, jeg har skrevet ned, altså om ledelse, penge, beslutningstagning, kommunikation, strategi, ja, alle de her ting her, som jeg skal være god til for at være en god forretningsmand. Og for at være sund og rask og i god mental fysisk form, så skal jeg træne, jeg skal meditere, jeg skal spise sundt, jeg skal styrke min immunforsvar, jeg skal træne min hjerne, og igen skal jeg studere sundhed for at vide, hvordan jeg bliver sund, og hvordan jeg skal træne, og hvordan jeg skal meditere, og hvordan jeg skal spise, og alle de her ting. Det kræver, at jeg også læser op på de ting, og uddanner mig selv i de ting. Så er der hele det andet ben over på den anden side, hvor det handler om at skabe mig selv et rigtig godt liv, hvor jeg føler mig fuldendt, og hvor jeg har det pisse fedt. For at have det, så skal jeg have stor kærlighed og intimitet i mit liv, har jeg skrevet. Det vil sige, at jeg skal have nogle nære relationer til folk omkring mig. Både til min kæreste selvfølgelig og min familie, men jo også have nogle venner og bekendtskaber omkring mig, som jeg har et nært og godt forhold til. Så det vil sige, for at gøre det, så er jeg nødt til at pleje de her relationer. Det vil sige, det er nødt til at være en ting for mig, at jeg skal sørge for at holde de her relationer ved lige til folk, og sørge for at være en god kæreste for eksempel over for Anne, og være til stede, og være til stede for mine venner, og være til at stole på, og alle sådan nogle ting der. Så skal jeg elske mig selv, har også skrevet, og det er simpelthen, det er en forudsætning for, at jeg kan få, at andre mennesker kan elske mig, det er, at jeg også elsker mig selv. Sådan er det bare. Læs op på det. Det er true story. Så skal jeg for at have det godt med mig selv være dygtig til noget. Det er også, det er bare videnskab, det er forskning. Hvis du er dygtig til noget, så skaber det selvværd, selvtillid i dig selv. Det gør, at du godt kan lide dig selv. Specielt hvis det, du er dygtig til, kan bidrage til andre mennesker.
Hvis du ved, jeg er dygtig til det her, det kan jeg bruge til at hjælpe de her mennesker, så deres liv bliver bedre, så får du godt selvværd. At blive dygtig til noget, det handler om at øve sig. Øvelse/repetition har jeg skrevet. Og så handler det også lidt om at spille til dine egne styrker. Det er nemmere for dig at blive dygtig til noget, hvor du ligesom allerede har nogle styrker i forvejen. Så hvis du godt ved sådan nogenlunde, okay, de her ting er nemmere for mig end de her ting, så gå i den retning, hvor det er lidt nemmere for dig. Lad være med at gøre det sværere for dig selv. For eksempel ved jeg, at jeg er god til at skrive. Og derfor skriver jeg rigtig meget i mit arbejde i Saxis. Og så igen skal jeg studere for at blive dygtig til noget. Og så er der et punkt her også omkring tryghed. Og det handler simpelthen om, at jeg skal have tryghed i mit privatliv og min karriere. Og det vil sige, at jeg skal have styr på min private økonomi, jeg skal have et godt CV, jeg skal have et rigtig godt netværk, og så skal jeg igen være dygtig til nogle ting. Jeg skal have nogle skills, sådan så folk de har lyst til at arbejde sammen med mig. Og det er sådan set, det er mit schema her over alle mine mål. Og det giver mig, når jeg træner om morgenen for eksempel, så ved jeg, jeg træner ikke bare for at træne. Jeg træner heller ikke bare for, at jeg kan se flot ud og have en flot krop, eller hvad man skal sige. Jeg træner faktisk for at holde mig sund og rask, sådan så jeg er bedre til at lære. Sådan så jeg kan lære, hvordan jeg bliver en dygtig forretningsmand. Sådan så jeg kan bygge forretninger. Sådan så jeg kan hjælpe folk med at udleve deres drømme. Og det gør, at jeg meget nemmere kan holde motivationen over lang tid. At jeg har outlinet de her ting for mig selv. Så jeg ved, jamen, når jeg træner, eller når jeg arbejder, eller når jeg gør et eller andet, så er det ikke bare for at arbejde, eller for at træne, eller altså for at tjene nogle penge for den sags skyld. Det har et meget højere formål end det. Formålet er, at jeg skal hjælpe andre mennesker med at udleve deres drømme. Og det gør det meget nemmere for mig at holde motivationen. Og uanset hvor mange gange jeg har forklaret det her til andre mennesker, så oplever jeg, at det er rigtig svært for folk at sætte sig ned og lave de her mål for deres fremtid. Og sige, hvad er det, jeg egentlig gerne vil have ud af mit liv? Hvad er det, der gør mig glad? Hvilken hverdag, daglig rutine ville gøre mig super glad for det liv, jeg lever. En eller anden årsag, så er det svært for folk at bruge tid på at sætte sig ned og tænke over de her ting. Men det er det, der gør det. Så sæt en time af en aften til at sætte dig ned og skrive ned på et stykke papir, ligesom jeg har gjort her. Hvor vil du gerne ende hen i dit liv, og hvordan hænger de ting, du laver i dag, sammen med det endelige mål? Og bryde tingene ned sådan her. Start med, hvor du er inde hen, og så bryde tingene ned i mindre og mindre mål. Det er mit råd til, hvordan du holder motivationen og holder fokus i lang tid. Og du siger til dig selv, når du for eksempel har lyst til at ligge en hel dag på sofaen og se fjernsyn, det bevæger mig ikke hen imod de her mål her. Jeg kunne godt lægge hele dagen i dag, til påske i dag for eksempel. Jeg kunne godt lægge hele dagen i dag og se fjernsyn og lave ingenting, uden at jeg ligesom behøvede at have dårlig samvittighed over det. Men det har jeg slet ikke lyst til, fordi at jeg ved, at det ikke har noget som helst med nogen som helst af de her mål at gøre. Overhovedet. Det bevæger mig ikke tættere på noget som helst af det her, at lægge og se fjernsyn hele dagen. Så selvom det måske kunne være rart, så gavner det mig bare. Altså det gavner mig ikke i forhold til de ting, jeg gerne vil i mit liv, men det gør det her. Det her gavner mig. At sidde og arbejde på Saxis og lave en video til dig for den sags skyld, det rykker mig i den retning, jeg gerne vil. Og det rykker mig et skridt tættere på det liv, som jeg har sat mig for, jeg gerne vil opnå, som er mega motiverende for mig. Jeg glæder mig sindssygt meget til, at jeg når dertil. Så det er det. Kan du have en rigtig god påske?